baggrunden. Her kan vi bevæge langsomme, bløde, glidende og bølgende bevægelser. Drømmen tager rundt, og man ender over for sin makker. Herfra skal vi tjekke skolen. Og fange drømme. Her fanger vi hinanden, så på haps fanger man sin makker. Yeah.
Kom så! Yeah.
kravler ned på skulderen. Og man bestemmer selv, hvordan Fido, min Fido, han ligger lige sådan her på skulderen. Min Fido ligger så her. Jeg skulder min Fido. Jeg går med Fido på skulderen. Jeg går med Åh, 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 hvis du slår, hvad jeg tænker på.